pick him. Nice. Nice, good trick. Hvad var det? Kom, han tænker ned. Hvordan kunne han dyre det? Hvordan sprang han i luften? Jeg forstår ikke, hvad det er. Der kommer en tank til venstre her. Lad os lige lægge Maxi Vaughn kører ind. Han så os ikke, tror jeg. Det var det godt. Jeg har smoke om. Han er færdig. Sindssygt, Lasse. Sindssygt. Jeg ved hvad, jeg troede faktisk, vi var færdige der. Jeg troede jeg også. Åh, oh, ja. Lige foran os, lige foran os. De her. Nice. Kan du få mig? Ryan, come on. I'm okay. Awesome. Okay. Det var fedt, det der. Det er en sindssygt rejse mod god duo, vi lavede der. Mod D2.